Jeg vil kort i den her video vise jer, hvordan I kan anvende Surveybanken til at lave en krydstabel. Først vi gør det er at begynde på Surveybankens hjemmeside. Det er surveybanken.au.dk. Og så klikker vi start Surveybanken. Og det jeg er interesseret i at undersøge i første omgang, det er noget med sammenhæng mellem uddannelsesniveau og noget holdning til indvandring. Jeg vælger i den forbindelse valgundersøgelsen, og vi kan tage valgundersøgelsen fra 2007. Og her har vi så nogle underkategorier af de variabler, der findes. Da vi er interesseret i uddannelse, så går vi ind under baggrundsvariable og finder, der er en række uddannelsesvariabler her. Står vi over i description, så kan vi ved at klikke på f.eks. skoleuddannelse se en række oplysninger omkring variablen. Vi kan se, hvordan svarene er fordelt, og vi kan se, hvor mange valide cases der er, altså hvor mange der har svaret på spørgsmålet. Og den, der synes jeg, der ser mest lovende ud, det er den her, hvor vi har ingen skoleuddannelse eller ingen videreuddannelse, og grundlæggende erhverv og afsluttet erhverv og videregående uddannelse af forskellige varigheder. Da vi skal lave en krydstabel, så går vi over i tabulation, vælger videre uddannelse og placerer den på rækkerne. Og så har vi den første variabel i en krydstabel. Så går vi tilbage her, så kan vi se, at der er noget, der hedder indvandrer og integration her. Og der er sådan en nem en til at starte med. Her man blev spurgt til noget med forbud mod hovedtørklæde. Og vi går over i description igen. Og her popper den op, og vi kan se, at spørgsmålet lyder, bør der indføres forbud mod at bære hovedtørklæde i offentlige bygninger. Der er 38%, der svarer ja, og 58% der svarer nej. Og 2,6% der har svaret ved ikke. Går vi tilbage i vores tabulation, og vælger forbud mod hovedtørklæde, og lægger den i kolonnerne. Sådan. Det vi skal lægge mærke til her, det er fordelingen af, hvor vi kigger på inden for hvilket vi ser procenterne. Her kan vi se, at det er inden for kolonnerne vi kigger nu. Det vi egentlig er interesseret i, når vi vil undersøge det med uddannelse, det er inden for uddannelsen, hvordan de er fordelt. Her er de nemlig påvirket af, hvor mange respondenter der er i hver af de her kategorier. Så vi går herover og skifter til rækkeprocenter. Sådan. Og her kan vi se, at ved ikke er med. Normalt vil vi ikke have dem med i en analyse, men det kan måske godt være indledende lige at sige, at der kan være en lille forskel i, at dem med ingen uddannelse, de har svært ved at svare på spørgsmålet, end dem med langvarig uddannelse. For at fjerne en kategori, så går vi op her og klikker Change Selection, og så står der ved ikke her, den fjerner vi fluebenet ved og trykker OK. Og så bliver der beregnet nogle nye procenter, hvor ved ikke er med. Nu står en lidt sjov med ingen står som under folk med langvarig uddannelse. Og det kunne være ideelt at sammenligne dem til at starte med. Og her kan vi se, at kun 23% af dem med langvarig uddannelse vil svare ja til forbud mod hovedtørklæder i offentlige bygninger, hvorimod at det er 46% af dem uden uddannelse. Den skulle være nem at få et overblik over. Hvis vi går tilbage og kigger på kolonneprocenterne, så betyder det, at nu beregner vi, før kunne I se, nu står der procent hernede i forhold til ja og nej. Før så stod der procenter herude i forhold til uddannelse. Går vi tilbage til kolonneprocenter, så betyder det altså inden for dem, der har svaret ja, hvordan fordeler uddannelsen så. Altså der kan man se, i den forbindelse kan man sige, at der er 7,6%, der har svaret ja, som har en lang videregående uddannelse. Og der er 19% af dem, der har svaret ja, der har en mellemlang videregående uddannelse. Men igen, det er påvirket af, man kan se her, at forskellen mellem ingen og mellemlang, den er næsten ikke til stede.
Og det er selvfølgelig ikke helt, det passer selvfølgelig ikke helt, hvis det er, at man undersøger i forhold til sammenhængende uddannelse. Så i den forbindelse vil det være forkert at anvende kolonneprocenterne. Så det er lige værd at være opmærksom på, hvordan procenterne de bliver beregnet. Så det mest retvisende er igen rækkeprocenten. Hvis nu vi er interesseret i en lidt sværere variabel, så kunne vi gå ind og fjerne den her. Remove from table. Og så går vi ind her i indvandring, en trussel mod vores nationale egenart, vil man sige. Og vi klikker at og igen kan vi se, at vi har ved ikke procenterne med. Og dem kan vi så gå fjerne. Der fik jeg fjernet det hele. Team selection. Og ved ikke. Og her kan vi igen se, der kan vi se nogenlunde samme mønster. Altså jo længere, der er svaret helt enige i, at det jo indvandring udgør en trussel. Altså jo højere uddannelsesniveau man har, jo mindre tilbøjelig er man til at svare det. De fleste af dem, der har lang videregående uddannelse og lang varighed, svarer helt uenigt. Og det er 43,20% forhold til 22,8% af dem, der ingen videregående uddannelse har udover folkeskolen. Igen går vi ind og kigger på kolonneprocenterne. Så er det altså det, man vil tolke herindfra, kigger ned her, det er altså inden for dem, der har svaret helt enige, hvordan fordeler uddannelsen herinde. Og igen, det er påvirket af, hvor mange respondenter der er. Og går vi tilbage og kigger på description her, så kan vi se, at der er en overvægt af folk med lang videregående eller mellemlang videregående uddannelse i forhold til lang videregående uddannelse. Så det mest retvisende at bruge igen, det er simpelthen rækkeprocenterne. Men der skal man så huske, det er jo inden for, hvad man er interesseret i at se på. Havde det nu været omvendt, havde der nu stået der række, havde flyttet uddannelse op i kolonnerne, og spørgsmålet ned i rækkerne, jamen så vil vi selvfølgelig have brugt kolonneprocenterne. Det kan man faktisk gøre her, man kan move to row, og vi kan tage den her move to column. Og i den forbindelse vil det så være mest korrekt at bruge rækkeprocenterne. Der får vi de samme resultater, som vi havde før, bare omvendt.